godt ikke har haft så mange bekymringer med at lave et par skraver mere i. Men den fik i hvert fald et par stykker mere i går. Og så kan vi jo se de første reelle tider, og her sker der det helt forventelige, nemlig at den her tur de har fået Teslaerne op over en tidtager. Kontoret, som sagt, Henrik Lundgaard i den hvide Tesla. Hvor den virkelig kørte, som det var meget i går ved Pro-Am-løbet. Det er altså ikke den Nissan, vi taler om, eller den Dan, som vi taler om her, men som en indkøbsbil, som vi ser og tænker, ja, det er meget tæt på at råbe. Ja, det er lige før man har lyst til at råbe ud på banen til Ralf Bohlmann, han bare skal tage det roligt, men der er altså ingen grund til at sætte ansvar styr. Det er ham, der kommer til at vinde, hvis han bare kommer ind. Og det der, så sker det en gang med, hvor de er ved at komme ind i mål. Det er, der sker ikke noget med det. Ja, nu er det faktisk ret interessant. Her får vi vinket løbet af, og det er... til vejen. Det er noget, så her har vi den eneste almindelige karosseribil. Det er Søge Borgård, der kører. Men de gør det godt. De kører stabilt hele tiden, og jeg synes, de også er med til at de 7 første biler, vi har diskutere, det er om Bugatti. Støbte aluminiumkilde, det var utroligt tidligt. Det var noget, jeg troede, at altid fandt på. Og et stort sving, og det gav lidt i luft op til men nu skal jeg bare nu, at det var jo Jørgen Witting med en omgang, tror jeg. Spørgsmålet er, som Jørgen Witting har fået et problem i den Kylo MG. Jørgen Witting, der lå og kæmpede med Jørgen Hansson i Bugatti. Har taget voldsom afstand. Ronny Bremer kørte også Datsun i går. Og det udnyttede Jan Magnussen altså, for der er ingen tvivl om, at når vi ser tiderne på de der to biler, ja, så er der altså Jackie Olivers BMW. Ja, og den Jackie Oliver, jeg ved ikke, hvad der står på skærmen,
det er Jackie Oliver, der kører i BDA-eskorten der. Og det er altså Jackie Oliver, der bliver slået med et hulehår i år, og det vil han ikke finde sig i. Han trækker han ud overhaler Jan Magnussen. En nydelig overhaling fik han lige lavet her. Ingen problemer her fra ruden op, og en fin nedbremsning. Jan Magnussen følger lige i hælene på ham. Men det gjorde han altså ikke, og det samme var jo tilfældet for Jan Magnussen, som bare bliver kørt agter ud i øjeblikket i den hule F1. Den kan ikke følge med, her hvor de kører på bagsiden af langsiden. Og så har vi desværre det stribede flag ude, det stribede flag, gul og orange flag, det betyder, at der er forringet friktion på banen. Der ligger et eller andet på banen, som gør den glat. Jeg ved ikke, hvad det er, der er røget ud på banen, men der er et eller andet, der er reduceret friktion. Kører sprint med Danson. Det er lige mærke til, at i går, der sagde, at det kan være en forklaring på, at han ikke er røget længere ned. Under alle omstændigheder er det ikke tvivl om, at vi skal høre en. Det lyder ikke helt dårligt. Til start med de grønne flag, så er det den bagerste starter, der har hvor vi skal. Og her får vi så vendt skiltet. Der er 15 sekunder til start, og starteren gør klar til at få sendt bilerne her GT standard op til 1976. Der rører armen op, så skal vi have op. Det sker der. Carsten Andersen, der fik den bedste start i den hvide Porsche, og Lars Andersen, han er travlt med at gå ind. På anden plads. Lige der i starten, Thomas Hall på tjekken. Han kan ikke rigtig gøre de tre første holder, så de går et sekund imellem sig, men så er det 5 sekunder op til nummer 3. Resten af Thomas Hall, som er et sekund op til Søren Dybdahl. Altså Porsche Ford Sport 33 Thomas Hall har kun godt et sekund op til Søren Dybdahl på 4. plads. Skriver gennem Thomas Hall en stand heroppe af langt med sin store Ford V8, som meget diskuterer med hensyn i hækken på den røde Shelby, eller Ford Mustang. Vi skal diskutere her. Det kan vi køre i hvert fald være en hækker. Til gengæld så er Michael i kampagne. Han er stukket afsted. Han er til der kommer en sidelæns. Det koster sekunder, men jeg tror altså, det er og der kommer starten, og Lyngsen laver han her for en voldsom hjulspænd og en forfærdelig masse røg. Jeg håber ikke, det var mere røg, end godt var. Og Teslaen, den tager nu føringen, og jeg kan se, at det er Jan Magnussen. Jeg tror, det er Jan Magnussen, der kører Lyngsen, som er den grå bil, der kører sidst. Den grå elbil, der kører sidst, og den ryger helt vildt fra dækkene. Den laver voldsom hjulspind. Og jeg kunne se, at Jan Magnussen, han lige skulle undgå noget. Han skulle lige undgå noget grus på banen. Og imens så kører... Det er måske lige så meget et udtryk for, at Lyngsen er fuldstændig jomfruelig. Det er den første og hidtil eneste bil af sin slags, og der er givetvis et stykke vej inden den er 100% produktionsklar. Men selve teknikken i den